Ja. Hej. Hallo? Nej. Halløj. Au. Det er sjovt, at vi bare har sådan en reaktion i at sige au. Vi er ikke på samme hold. Jo ja, jeg er på at holde modsat dig. Nå, lige meget. Jeg springer bare dig i luften. Lad os se, hvem der først rammer hinanden. Det er tårn til tårn, Adrian. Ja, Og det betyder? Det betyder, at jeg er på vej op ad vandet. Okay. Giver det ikke mening? Anders, du er så mærkelig. Mange tak. Den her. Skal lige bygge mig op her. Bup. Det. Så. Lille hakke. 1, Lille de der. 2, 3, 4, En lille 5, 6, de der. En lille 8. de der. En lille de andre der. Det er den bedste TNT kone. Kan vi høre noget smadre? Det er ikke fra min side. Heldigvis. Skal jeg bruge nogle af de her små sataner her, som jeg hader nogle gange. Hvis det nu går galt. Jeg bygger den bedste TNT-kanon, du har oplevet. Helt klart. Og vent. Jeg skal lige. Og jeg skal spise, Anders. Jeg Skal tror, du du vinder. spise? Jeg tror, du vinder. Jeg håber ikke, det er, hvad jeg tror, det er. Nå, pøh. Han brugte det bare som blocks. Der. Ja. Jeg er nede der. Så er det der. Hvad er problemet? Skal vi have nogle af de her repeaters her? Ja, nu skal jeg bare bruge 1, 2, 3, 4 eller 1, 2, 3 1, 2, 3 Jeg er heldig. skal jeg bruge nogle redstone her? Og så jeg faktisk kan lave en, der skyder med 3 herned. Vent lige lidt. Nå, vent lige lidt. Nu fejler jeg lidt. Den skal være der. Så den her, den skal være længere. Ja. Godt. Og så 1, 2, 3. 1, 2, 3 bloks, altså så det ikke fejler fuldstændig. Det er så godt. Der må vi på den her lille Kan du ikke smadre noget? Der. Jeg skal bare have noget redstone lige her. Der. Tak. Ja. Ja, tak, mor. Ja, det burde det virke. Godt, nu skal jeg bare fylde TNT i lortet. Og jeg har lige 1, fået 2, noget 3, 4, suppe her. 5, 6, 7, 8, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Godt, sådan der. Det var lige... Nej! Jeg siger mig, at det der gik galt for ham. Nej! Jeg hørte noget... Nej! Nej! Løb, hvis der er været noget, der springer i luften. Det er mig selv. Jamen, så løb alligevel, altså. Godt. Og skal jeg bruge den sidste ting, så er den færdig. Men måske skulle der være nogle flere med. Måske skal jeg lige sætte det med. Ham dernede, han bygger en TNT-kanon, der skyder 4 på en gang. Der. Det er jo godt, den her går. Min lille stakkel. Wow! Ramte jeg dig? Nej. Du er fandme tæt på, tror jeg.
Der er bare sådan en ordentlig hul. Prøv at se. Shit. Hvad er det? Rammer han sig næsten? Nej. Nej. Jeg sagde shit, fordi at der flyver blocks rundt i mit hoved. Du er blok i dit hoved. Ja, fordi jeg sprang hele mit shit i luften, så er det i gang med at regenerate. Okay, forstår det. Og så blev jeg forskrækket. Din kanon, den er harmløs. Det gas. Au! Altså endelig når jeg bygger min kanon, kommer der en TNT flyve. Kom nu, kom nu. Nej! Mit perfekte kanon! Jeg havde lige sat den sidste stykke. Så eksploderer den. Ja. Ja, det var det godt. Aner det ikke, men der kommer hele tiden en flyvende. Og det værste er, at det kommer over for dig af. Og skid igen. Jeg kan se alt dit shit, der sprunget i luften. Jeg skal det en her. Der er 3 faktisk. What? Hvad var det lige, der sprang i luften der? Der er nogen, der... Jeg håber, det er din base. Nej, men der var nogen, der skudt på muren, så den eksploderede. Jeg skyder bare over og fyrer op mig. Hey, dreng, man skal sgu da også have lidt modstand, ikke? Ja, men altså, du eksploderer jo mit lort, ikke? Au, hallo, gider du lige? Hallo, Anders. Du vil have et modstand, når du bygger. Hvad fanden var det, der eksploderede der? Aner det ikke. Ej, lad nu være, Anders. Okay, det var sidste gang. Jeg håber, de der, han lige fyrede af, ramte dig. Anders, lad nu være. Jeg kan ikke gøre for... What? Hvad fanden var det der? Wow. Den eksploderede lige lidt af min kanon her. 2 stykker af redstone. 2 blocks af redstone. Det var ikke mig. Man kan fyre en. Nej, hallo Anders, jeg er så tæt på at bygge den færdig. Og jeg ved, det er ikke engang sikkert. Var det dig, der Hvad fanden? Jamen, det er min ven. Han skyder 4 på en gang. Der er også flere. Vi har også valgt 4 på en gang, det er 100. Nej, nu... Han eksploderer hele min shit. Det er godt, min ven! Hold da, Adam, jeg stopper med at skyde dig, altså. Hello. Lad være med det der, eller jeg kommer ned og springer dig. Rammer jeg dig? Det tror jeg ikke. Au! Jeg kan se min TNT. Den fløj bare ned. Det er sygt. Au! Det bliver lige hen til dig også her. Altså, den her video er da god nok. Vi døde jo på samme tid. Og du døde også? Jeg tager min TNT-kanon, og så fløj jeg højt op i luften. Jeg stod for tæt på TNT'erne. Nå, det var fint nok. Ja, tak for at se med. Vi ses.